Her på DR1 er vi klar med 21 søndag, som bliver præsenteret af Kim Bildsøe Lassen. Velkommen til 21 nyhederne. Dagens hovedhistorie er digitale borgere, begreberne AI og IoT og betydning for danskerne i det danske samfund. For at forklare, hvad den digitale borger er, kommer her en kort definition. Den digitale borger er et begreb med formål på at gøre den danske befolkning, eller den generelle borger, mere digitaliseret og dermed mere selvhjulpen. Et eksempel på det kan være e-boks, hvor danskerne selv går ind og tjekker deres papirer, og dermed er mere selvhjulpende ved hjælp af digitalisering. Et andet begreb, som er meget oppe i medierne for tiden, er Internet of Things. For at forklare, hvad Internet of Things er vi nu taget ud i marken for at komme med et eksempel på, hvad man kunne bruge Internet of Things til. Internet of Things er et begreb, der kommer på fysiske ting, når de bruger internettet til at opsamle data. Et eksempel på det kunne være en parkeringsplads, som vi kigger på nu, der kunne benytte sig af Internet of Things til at tælle, hvor mange parkerende der er, og hvornår på dagen de holder der. Og dermed skabe et overblik over, hvornår der er flest parkerende på en dag. Aftens sidste emne er kunstig intelligens. For at vise, hvor udbredt viden er om kunstig intelligens, har været en tur over Business College for at interviewe nogle studerende, om de ved noget om kunstig intelligens. Ved du, hvad kunstig intelligens er? Nej, det kunne være sådan noget med robotter eller sådan noget. Har du nogensinde haft noget sådan specielt kendskab til det? Har du nogen, der har kompliceret dig med det før? Ikke umiddelbart, nej. Nej? Ved du, hvad kunstig intelligens det er? Ja. Kan du forklare lidt om det? Jamen, det er, når ting, som ikke er menneskelige, tilegner sig menneskelig intelligens. Det vil sige, at de er selvtænkende. Det er man i gang med at udvikle på robotter, for eksempel. Ved du, hvad kunstig intelligens det er? Kunstig intelligens? Mærkeligt ord. Det ved jeg ikke lige. Nej. Ja, nogle vidste mere end andre. Men for at definere fuldstændig, hvad kunstig intelligens er, kan det ikke sammenlignes med menneskelig intelligens. Kunstig intelligens er en gren inden for datalogien, der bruges til at udvikle en form for intelligens til maskiner, så det kan løse en mission. Den mission kunne for eksempel være at skulle slå et menneske i et spil, som for eksempel Jeopardy. Det var det for redaktionen. 21 nyhederne siger tak for i aften.